sammen og velkommen til den her video. I dag så bliver det mine september favoritter, som jeg skal vise jer i dag og fortælle lidt om, hvad jeg har elsket i september. Og jeg har ikke ret mange sådan favoritter, fordi jeg har ikke brugt særlig meget makeup, fordi at det har jeg ikke brugt til hverdag i den her måned her, fordi at hvis da jeg sidder og lægger makeup om morgenen, så kommer jeg bare til at vække min kæreste, og så bliver han sur, og så bliver det træls, fordi så bliver det bare en dårlig dag, så indtil videre så har jeg bare lade være med at bruge noget makeup til hverdag. Dog sådan lidt i videoer og andre tidspunkter har jeg dog brugt noget, men sådan generelt ikke så mange makeup favoritter. Jeg er gået tilbage til at gøre sådan med nogle kategorier, hvor jeg så vælger nogle favoritter inden for de kategorier. Så jeg vil egentlig bare starte. Hver eneste aften til at rense min hud, eller rense makeup af, eller noget som helst, så har jeg brugt min Nivea 3-in-1 Micellar Cleansing Water, og jeg elsker de her cleansing waters generelt, og det er der rigtig mange, der gør, men jeg har rigtig meget kunne lide den her i den her måned, fordi at jeg har brugt den, egentlig næsten kun brugt den her, så har jeg brugt en skin tonic og puttet noget creme ovenpå. Og det har egentlig fungeret rigtig godt til bare lige at få makeupen af, eller bare sådan den hurtige renserutine, som jeg har brugt rigtig meget i den her måned, eftersom jeg ikke har haft makeup på, og ikke har følt, at jeg sådan havde brug for noget dybere rens, fordi at den har ligesom klaret det hele, fordi at jeg ikke havde makeup på så meget. Så jeg har været rigtig, rigtig glad for den her. Så når jeg ikke har brugt min parfumefri normale shower gel, så har jeg brugt den her fra Sephora. Og den er deres Monae, M-O-N-O-I, med to prikker over. Og den dufter af citrus, og så har jeg det også sådan, at der er nogen sådan shower gels med parfume i, der sådan får mig til at føle, at jeg får knopper over det hele. Og jeg får ikke knopper over det hele, men jeg føler det, men det gør den her ikke, og derfor har jeg været rigtig, rigtig glad for den i den her måned. Til mit hår, der har jeg været rigtig, rigtig glad for Dove's nye shampoo og balsam serie, og det er den her serie her. Og det er deres Dove Advanced Hair Series Pure Care Dry Oil for Dull and Dry Hair. Og så er der en conditioner og en shampoo. Og de har været rigtig, rigtig dejlige, rigtig, rigtig gode. Jeg tror måske jeg er lidt halvallergisk over for et eller andet parfume der i, men de har fungeret rigtig, rigtig godt til mit hår. Så dem har jeg været rigtig glad for. Som sagt, så har jeg ikke brugt ret meget makeup i den her måned her, men når jeg så endelig har brugt makeup, så har jeg brugt den her læbestift her rigtig meget, og det er en super, super mørk en. Og man kan ikke se, hvor mørk den er på kameraet, men den er næsten sådan helt brun, mørk, rød. Og det er Sephora's Rouge læbestift i farven OO, og den har jeg været super, super glad for, og nærmest brugt hver gang, jeg har makeup på den her måned. Så den er jeg super, super glad for. Kæmpe stor favorit, og en kæmpe stor generelt favorit. Jeg tror, jeg snakker om den her 100 gange, men jeg elsker den meget, så meget. Af sådan fashion favoritter, der har jeg brugt mine Reebok sneakers rigtig, rigtig meget i den her måned, fordi det har bare været rigtig nemt og hurtigt at se på. Og så synes jeg også, at det er rigtig dejligt sådan til efteråret bare at bruge hvide sneakers, fordi det giver sådan til det der mørke efterårs outfit sådan et pift, at det er sådan nogle gridhvide sneakers. Så har jeg sådan en anden favorit, som er lidt mærkelig, og det er mine læsebriller, fordi at jeg er mega nørd og skal have læsebriller. Det her, det er en favorit, fordi at de har hjulpet mig rigtig, rigtig meget med, at jeg var sådan lidt halvt bagud i skolen, og det var bare rigtig meget nemmere at læse med sådan et par læsebriller her på. Og så fik jeg sådan, at jeg havde simpelthen konstant hovedpine i 1,5 uger. Og så tog jeg til lægen, sagde hun, at jeg skulle tage og få tjekket mit syn. Fik jeg tjekket mit syn, fik de her læsebriller, og så har jeg ikke haft hovedpine siden. Og det er sådan nok den største grund til, at jeg er rigtig, rigtig glad for de læsebriller. Jeg synes ikke, jeg ser så sexet ud med dem på, men ja, det er fint nok. En madfavorit, der har jeg spist rigtig, rigtig meget avocado på toastbrød med lidt salt og peber og lidt smør, og det har helt klart været en kæmpe stor madfavorit den her måned. Agar.io, Agario. Det der spil, hvor man er sådan en lille bold, og så skal man kæmpe sig op og blive stor bold, og så kan man spille sammen med sine venner og sådan noget der. Og det har jeg bare... det er det værste spil i hele verden, men det har bare været sådan en stor favorit, fordi jeg har bare brugt så meget tid på det, fordi det er så et fedt spil. Og der var lige sådan 3 ugers tid, måske kun 2 uger, hvor hele min klasse, vi spilte det i et frikvarter. Altså,
Nej, ikke helt klassen, men næsten ikke helt klassen. Og det er simpelthen bare det vildeste tidsfordriv, og jeg hader det spil, og så elsker jeg det så meget, og jeg synes, det er så fedt. På Viaplay, der er der kommet den 4. sæson af The Walking Dead, og jeg tror, at jeg kværnede den sæson på 3 dage, fordi at jeg elsker The Walking Dead-serien, og det er sådan en rigtig klam gyserserie, så de burde lige putte sådan en aldersgrænse på, hvornår man burde se den, men mig og min far, vi så den rigtig meget dengang, hvor jeg stadigvæk boede hjemme, og vi så... Jeg så alle 3 sæsoner, som de havde inde på Viaplay, og så jeg dem igen sammen med min far, og nu har jeg set 4. sæson, og jeg hungrer efter mere, men jeg gider ikke de der forpulede piratkopi hjemmesider, hvor man kommer ind og får virus, så jeg gider slet ikke engang at prøve. Wow, jeg elsker bare den, altså... Den serie, jeg elsker den. Virkelig. Dog så synes jeg, at de fleste serier, de bliver dårlige efter den 3. sæson. Og jeg vil godt nok også sige, at The Walking Dead, den blev dårligere efter 3. sæson. Men jeg kan stadigvæk helt vildt godt lide det der tema, der de har med, at hele verden er blevet zombier. Og det er altså en fantastisk serie. Fordi prøv at tænke på, hvis nu der kom en zombie-invasion. Hvis du har set The Walking Dead, så ved du lige præcis, hvad det er, du skal gøre for at overleve en potentiel zombie-invasion. Så jeg er fuldstændig forberedt på ikke at dø, hvis verden bliver overtaget zombier. Evelina. Amerikansk / russisk YouTuber. Hun kommer fra Rusland, eller Rumænien, eller et eller andet sted. Men hun snakker engelsk i hendes videoer, og hun bor i USA nu. I LA, mener jeg. Hun er fashion-youtuber. Hun er ikke beauty-youtuber. Hun er bare fashion-youtuber. Og hun er så fantastisk. Og så elsker jeg også, at en gang imellem, så kommer der lige sådan en snært af russisk accent, når hun snakker. Jeg elsker den der russiske accent der, at den kommer sådan nogle gange. En gang imellem, så kommer der lige sådan en snært af russisk accent oveni. Og det er en eller anden grund, så elsker jeg det bare. Og hun er bare den vildeste fashion-guru på YouTube. Og jeg synes, I alle sammen skal tjekke hendes kanal ud. Og jeg har faktisk lige fundet den her i september. Men wow, jeg elsker den kanal. Og der er simpelthen alt fra, hvordan du snakker det ene til det andet. Og hvordan du... Det er en fantastisk kanal. Jeg synes virkelig, I skulle tage og tjekke den ud. Det var vist alle mine favoritter for september måned. Og jeg håber rigtig meget, at I har nyt at se med. Og så håber jeg også selvfølgelig allermest, at vi ses i min næste video. Hej. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så har jeg endnu en gang fået en pakke, og den er igen fra bipakken.dk, så det er garanteret den næste bip. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så bliver det min far... Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag så bliver det en favoritvideo for ikke... I'm going to eat this avocado.